De sagsbehandlere sidder slet ikke er klar over, hvor stor en sorg det er for os at miste enten hele arbejdsevnen eller delvis arbejdsevnen. Og hvordan vi kæmper, og hvor egentlig det sorgarbejde, man skal gøre, så faktisk tager overvis. Jeg selv har i systemet nu i 3 år. 12 sagsbehandlere. De har alle sammen indhentet nye papirer. Og det er jo der, hvor tilbagevenden på arbejdsmarkedet, når der står funktionsevne, ubetydelig. Jeg vil også rigtig gerne. Men at man så ligesom bliver mødt med, at kan du så ikke, når du ikke er så god om morgenen, så kan du jo komme ud og undervise om eftermiddagen. Altså, jeg tænker, om det måske kan være noget, man skal sige til sagsbehandlere, om at være realistisk, for de åbner også nogle drømme for mig lige pludselig, som slet ikke er realistisk. Og jeg må starte forfra med at erkende, jeg har bare en funktionsevne. Endnu et lederlag, når man... Spørgsmål tilbage, så bliver vi nødt til at stoppe og holde pause. Så vi sætter op af, så er den her over. Du har okay, så. Du har ikke fået lov nu? Ja. Det var det, jeg ikke har fået lov. Hvad siger det, mor? Ja. Ja, der kommer, jeg tror, vi skal sidste spørgsmål, så bliver vi nok nødt til at holde pause, der er nogen, der skal ud, og så tager vi tilbage, der er rigtig tid tilbage, der kommer lige også. Jeg kan ikke sige, om det er et spørgsmål. Jeg kan kun konstatere, at det er fandme lort. Nu kommer jeg fra Sønderjylland, og det er rigtig råd i hele det system. Og det er rigtig mange mennesker, der lider under det. Det ene år med det andet, og jeg synes, det er en god initiativ, det er blevet taget, at det nu sker det heroppe. Og jeg synes også, det er her. Jeg håber, vi er så gode til at bakke med over på det her nu, for det er virkelig noget godt lort, som vi siger nede i vores sygehjem. Nu holder vi en pause. Man kan gå ud og strække benene og få lidt at drikke og det hus.